Oftest, når vi taler om integration, så taler vi om noget med nogen, der skal nå op til et dansk niveau, som vi kalder det. Så er det noget med, at der er nogen, der er måske på 60% af et eller andet, og så er der nogen, der er oppe på 72%, og så forventer man ligesom, så skal de nå op på de 72%. Det, der bare sker i øjeblikket, det er, at det går rigtig godt på nogle af de her uddannelsesområder. Faktisk så godt, at det ødelægger Finansministeriets analyser, ikke? Fordi det, der så sker, det er jo så, at det bliver en kæmpe udgift. Fordi hvis vi kigger i øjeblikket på de 16-19-årige, så begynder de faktisk at gå over det danske niveau. Og så kan jeg godt se, så får man et problem med integrationsbegrebet. Fordi skal de så ned igen på det danske niveau, eller skal de danskerne så op på de andres niveau, eller hvordan hun er det lige, vi får sat integrationen? Fordi der ligger altid som forudsætning af, at det er noget med, at de skal op på et såkaldt dansk niveau.